Office-pakken, det er det program, vi alle sammen kender, som indeholder Word og Excel og PowerPoint. Og det er til den dag i dag en pakke, som samtlige brugere af en PC benytter sig af. Men der findes lidt forskellige pakker, og hvilken en er det så lige du skal vælge. Den de fleste har brug for, det er den, der hedder Home and Student. Og det er til studerende typisk, men også til ganske almindelige mennesker. Her får du Word, Excel, PowerPoint, og så får du et noteprogram, som hedder OneNote. Og det er almindelig tekstbehandling, præsentationsmateriale og til budgetter. Og det er det program, som 99% vil have brug for. Den næste pakke, den hedder så Home and Business. Og udover de programmer, jeg nævnte før, så får man også Outlook med. Og Outlook, det er sådan et mailstyringsprogram, som mange kender fra deres arbejdsplads. Det kan være rigtig godt, hvis du skal bruge din computer i forhold til arbejde og gerne vil have Outlook og synkronisere op med din Outlook på arbejdet for eksempel. Men er det bare til din private mail og tjekke lidt fotos, der kommer ind en gang imellem og reklame, jamen så er der ingen grund til at købe den ekstra pakke, fordi der er både gratis software eller meget billigere software, som kan løse samme problem, altså det her med at tjekke sin mail, som Outlook kan. Den næste pakke, den hedder Professional, og den indeholder blandt andet databaseprogrammet Access og et program, der hedder Publisher. Og jeg vil sige det sådan, at hvis man har brug for de to programmer til nogle arbejdsopgaver, enten privat eller som arbejde, jamen så ved man det godt i forvejen, og så ved man godt, at det er den pakke, man skal bruge. Det er typisk ikke henvendt til private forbrugere. Men det, der så er det nye, det er, at der også er blevet introduceret en pakke, som hedder Office 365. Og i modsætning til de andre pakker, så er den her abonnementsbaseret. Det vil sige, at man hver år skal betale et beløb for at få lov at bruge den. Og det lyder jo ikke særlig attraktivt, når man sammenligner med, at de andre er en licens, som varer for evigt, så at sige. Men der er nogle fordele i det alligevel. Mange af de andre licenser eller programmer her, de er jo typisk kun til én computer. Det vil sige kun til én computer eller én Mac. Husk, hvis du har MacBook, så skal du købe en speciel version til Mac. Men Office 365 versionen, den kommer til 5 computere eller Macs. Det vil med andre ord sige, at hvis du er en stor familie, som køber pakken, jamen så får du 5 licenser, som vi alle sammen kan brede ud, og så er stykprisen lige pludselig ikke særlig høj. Så skal du selvfølgelig betale abonnement. Men hvis du regner med, at I skal bruge den i 5 år, og jeres computer også vil holde 5 år, jamen så ender det faktisk med at være billigere, eller stort set samme pris, som hvis I skulle købe individuelt til hver computer. Men I har samtidig nyt alle de programmer, som kommer med. I har fået noget ekstra SkyDrive, så I kan arbejde online med jeres dokumenter. Og så har I altid den nyeste version, og skal ikke tænke på at opdatere, når det er således, at der kommer en ny version, fordi det skal man med de andre licenser. Så prøv at overveje, om I måske er flere derhjemme, der kan bruge den, eller familie eller arbejdsplads, hvad ved jeg. For det kan lige pludselig godt gå hen og blive en god forretning alligevel at købe den her abonnementsbaserede pakke.